Listen up. Radio, Sluk det, jeg kan ikke klare det mere. radio, Nej, tænd den. Vi skal da høre, hvad der sker. radio, Der sker jo kun det samme skidt. Jeg venter spændt på noget nyt musik. jeg er din dejlige radio. Radio, radio, radio. Jeg er den, der fortæller dig, mand, det hotte om hvad du skal købe og hvad du skal droppe. Kan altid ringe, når der er brug for min hjælp. Du skal bare sige til, hvis jeg kan lave hvad som helst om til et hit. Og hvis du var en junkie, så var jeg dit fix. Jeg kan opdatere og informere. Gør en fjer til en høne og en høne til en fjer. Hvem er jeg? Gæt en gang. Jeg er den, der tilfreds stiller din trang. Den, der spiller din yndlingssang. Så kald mig for din dejlige radio. Radio, radio, radio. Jeg er din radio, din dejlige radio. Kom nu tæt på mig, lyt til mig hver dag. Jeg er din radio, din dejlige radio. Hvis du tænder for mig, har jeg noget til endløs med. Radio har altid været der for mig, uden licens med tomme lommer. Fra voksen krise til tomme lise, fra vuggevise til min kiste. Radio, når jeg skal spise, radio, når jeg skal tisse. Siger noget sjovt, så jeg kan